sammen, og velkommen til den her video. I dag har mig og Thea begyndt med et projekt. Vi er begyndt faktisk. Vi glemte lidt at filme. Ja. Vi er begyndt med sådan en slags Toga-Boga-halløjsen. Avatar. Vi har lavet forsiden til, hvor der står Design your favorite avatar. Den her har Thea tegnet. Det står bare godt nok spejlvendt for jer, så måske kan I læse det herfra. Design your favorite avatar. Det er fordi, at det går igennem. Så hvis man kigger det spejlvendt fra, så kan man se det. Og så det er den her Thea har tegnet, som jeg synes er mega flot. Og så lige nu, så er der sådan her, hvor vi så skal stå bagfra, fordi så kan vi læse det. Lave nogle kroppe, så kan I læse. Så vi har både skrevet på dansk og engelsk. Så der står hair, hår, og så der. Og så ud fra den her, så er der så en masse forskelligt hår. Og her, face, ansigt, der er der en masse ansigter, som man så kan proppe ovenpå. Og så body, krop, så er vi i gang med at lave kroppene. Og så sådan sætter vi kroppen her. Og så accessories, så det er bare en masse tilbehør, tasker og solbriller og sådan noget. Ja, og nu er vi i gang med at tegne nogle kroppe, fordi vi skal jo måle ansigter. De er ikke særlig flotte, men det bliver det nok, når vi klipper dem ud. Jeg er i gang med den her. Så det er også en meget god krea-idé, som I kan bruge, hvis I nogensinde har lyst til at lave noget krea-halløj. For det her det er en rigtig god idé, fordi så kan I også bruge det senere, hvor I kan... Skal jeg vise den gamle, så du kan sådan nogenlunde se, hvordan det ser ud? Ja, det kan du vel godt. Hun går lige ind og henter, mens jeg kan forklare lidt mere om det. Det er sådan, vi gør ligesom her. Så kan man ligesom, hvis man kigger på nogle andre videoer, ikke som vi har lavet, men nogle andre, som har lavet sådan nogle klistermærkevideoer, så kan I prøve at finde nogen, hvor at man kan lave klistermærker, og så laver vi klistermærker ud af dem her. Så man kan lave ansigter, som er klistermærker, og så kan man ligesom klistre dem ovenpå kroppen. Og nu kommer Thea. Altså, det er faktisk kun Emily, der har lavet den her, da hun var sådan lidt mindre. Det måske bliver vores sådan lidt bedre nu, fordi vi er blevet lidt ældre. Det er jo noget tid. Men det her det er et eksempel, hvordan det ser. Ja, det var vores inspiration. Så står det herude, bare lidt rodet, ikke? Så er det sådan noget her. Ting, man kan sætte på sin lille dukke. Ja. Så den næste side. Er lige der. Nej, der er... Prøv at kigge her. Hvis nu vi siger, at jeg vil have en brun krop, ikke? Så har vi den her brun krop, den er klistret til med tape, så det ikke går i stykker. Så har vi et brunt ansigt her, som jeg vil bruge. Så kan man ligesom klistre det fast på, fordi at det er et klistermærke, jeg har lavet. Og så er der også noget hår, så det kan være, at jeg har lyst til at bruge noget brunt hår. Fordi at, ja, det kan være, at jeg bare lige har lyst til noget brunt hår, ikke? Så kan hun se sådan der ud. Og så er der alt muligt fra shirt and pants hernede. Hernede. Og på den næste side, så er der også lidt her er lidt halløjtøj. Jeg kan bare kalde det det grin. Nej, ikke det grin. Og nogle små sko. Ja, det er mere sukker, men altså sukker. Det er Nike sukker. Det er det, der skal på. Så altså, det bliver faktisk ret fedt, og vi har tænkt at lave et lille... Det bliver nok måske ikke i den her video. Det skal I regne med. Et lille teaterstykke bag, men ikke sådan et teater, hvor vi leger teater. Sådan en lille scene bag, så man kan lege med sine dukker. Ikke tænk på, der er alle mulige opvaskehalløj derom. Det er bare lige noget, der er i gang med her. Giv dig opvasken, tror jeg. Okay, så nu går mig til i gang med at lave videre, fordi vi er jo allerede lidt i gang, så nu skal vi i gang med at klippe dem ud, og så kan vi vise lidt på vej, når vi er i gang. Så vi vender tilbage. Okay, så jeg har lige fået lavet en lille krop. Kan lige vise det? Den gør et eller andet mærkeligt med armene. Men det var så en af kroppen. Jeg har faktisk lige klippet min ned. Den ene arm er lidt længere end den anden, men jeg klipper den bare til. Hej! Hej! Hej, er det ikke dig, Markus, eller Tæppet Rå, eller hvad du hedder? Så kan man lege alt muligt sjovt med den.
Jeg har altså mistet mit ansigt, så, og jeg har også lidt nøgning, men altså, det tænker man ikke på, vel? Nej, overhovedet ikke. Jeg synes også, du er lidt nøgen, men altså... Nå. Vi vender tilbage, når vi har lavet lidt flere. Jeg tænkte bare, at vi gerne lige vil filme lidt. Vi er faktisk ikke kommet videre. Vi er ikke kommet så. Jeg er bare begyndt at klippe hinanden. Vi kommer til at tage lidt stjernemix. Ja. Men man kan aldrig komme til. Det ved jeg ikke. Nå. Lige nu så laver vi lidt flere kroppe, fordi vi skal have mange at vælge imellem. For man kan jo ikke alle sammen have den samme krop, vel? Vi skal også lave nogle gravide, har vi faktisk tænkt på. Ja. Og vi har også tænkt på at lave nogle tykke nogen, hvis nu der er nogen, der har spist lidt for meget. Eller nogle muskler. Alt muligt forskelligt, tror jeg, hun mener. Ja, det var teknisk set det samme. Nærmest, ikke? Ja, Skriv ned i kommentarerne, det ligner hvis lidt en nærmest bjørn. er det samme. Det tror jeg, det gør noget. Så jeg kommer lidt tilbage, så de lige kan se dit smukke ansigt. Prøv at se her. Nu kan den drikke lidt med armene. Og som jeg har sagt, det her det er en meget god kreativ idé, hvis I på et tidspunkt keder jer. Så hvis nu, at I laver den, og I ikke har Nej, man må ikke vise slik mere på YouTube. Jo, man må. Nej, det må man ikke. Nå. Skriv ned i kommentarerne, hvis man ikke må. Min mand blev lidt sulten, så den tog lidt ud af pakken. Var det ikke bare lækkert, mand? Nå, nu skal vi videre. Okay, den her blev ret god. God. Da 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 da. Da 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 da. Do you want one? Do you need? Vi sponsorerer lige Haribo Slikmix. Stjernemix, mener vi. Slikmix. Hej, og jeg vil gerne sponsorere. Hej, jeg vil gerne sponsorere Haribo Stjernemix. Specielt Haribo, fordi det er dem, der har lavet mig. Jeg ser bare så lækker ud, ikke? Synes I ikke det? Meget lækker, så man har fået lyst til at spise den. Hej, nu er du min tur til at være på kamera. Jeg vil også sponsorere Haribo Stjernemix. Kan det ikke bare se, hvor cute jeg er? Se mine øjne. Du kommer ikke rigtig videre af det. Den døde også. Jeg har lavet 3 kroppe. Bare hvis jeg ikke skal dræbe dyr. Yummy, yummy in my tummy. Lige nu laver jeg bare lidt krop. Med klokken. Jeg ved ikke helt, hvad klokken er. Så jeg skal nemlig sove hos mig i dag. Gør vi meget til det? Værsgo. Jeg har lavet 3 krybber nu. Og skal lige klippe, så man kan. Jeg skal ud og se honey i morgen. Jeg tror, den er ret god. Yeah, yeah, yeah.
kan I huske, hvis I har set vores Roblox-video, så var der hende der Ebba, som er en af vores veninder fra gymnastik. Og vi var sådan, man går i bad til gymnastik hos Vi lavede faktisk en lille video med det sådan, hey honey, jeg skal til man hey honey, okay, men hey honey, drømmerne banker i hjertet. Så drejer man, Drejer mig. nej, det er igen. Og hey honey, jeg kan mærke, det var specielt eller sådan noget. Og så dreje, og så... Det finder jeg ud af i morgen. Dig og mig et eller andet. Dig og mig... Vi er noget et eller andet døn, stærkere sammen. Ja, men kan jeg ikke huske det finder jeg ud af i morgen, ikke? Hvor har du lagt den mix? Okay, jeg synes bare, at det bliver ved at blive lidt kedeligt for jer, så vi kommer tilbage, når vi har lavet en lille... Okay, vi har lavet ret mange kroppe nu, faktisk. Ja, vi har bare glemt at lave lidt børn, ikke? Nå, vi har et barn lige her. Det er sådan en lille... Nej, prøv, jeg tænker lige på noget. Jeg har faktisk lige tænkt på noget. De her to, de kunne være forældrene, fordi de to største, og så de andre. Og så de her 2 års børn, det er teenager. Er det ikke? Jo, og så de teenager. Prøv at vise det. De her voksne, og så de der teenagerbørn. Her er vores voksne, og dem der til højre. Og voksne. Og så har vi 2 teenager og et lille Og barn. et lille barn. Og... Hvad skete der? Må jeg vise babyerne? Ja, jeg ved ikke. Det ligger her. Der findes sådan en. Nogle små babyer, der ligger i sådan nogle der. Svøbe. Hvorfor er det stamper så meget? Mit navn er Æder. Nå, nu her. Hallo, vi kan altså høre jer. Okay, vi har lavet sådan nogle kroppe, eller vi er blevet færdige, for vi har jo lavet dem. Så her har vi nogle voksne. Vores voksne her. Der er også et par flere herovre. Og så har vi det her. Så et lille barn her. Og så har vi et par teenager. Og så... Så har vi de her små babyer I svøbe. Svøb. Svøbe. Svøbe. Du. Ja, de er meget søde. Det ligner en negl. Ej, det gør det vildt meget, hvis man vender den på hovedet. Så nu tror jeg, vi skal i gang med at lave lidt ansigter eller hår. Det finder vi lige ud af. Så vi skal nok vise jer lidt på vej, mens vi er i gang. Okay. Vi er kommet et stykke. Jeg er i gang med at tage nogle ansigter. Som for eksempel det her ansigt. Det er lidt svært at se foran mig. Og jeg er i gang med at tage tape på de her kroppe. Ja, så de ikke Jeg går i lige hurtigt stykker. lavet, så de ikke går i stykker. Kan I se, der er tape på. Og jeg mangler 3 overhovederne. Det er arbejde. Thea, du bliver ved med at rykke til mig. Undskyld, jeg kan seriøst ikke finde tapen. Den er rykket på jorden. Der. Ej, Thea, du bliver ved med at rykke til mig. Ej, altså, sorry. Check a story and I'm sorry. Oh, I'm fine, but then with me. I wanna keep seeing the just to keep you and I. Au. Den er sur. Ej, Thea. Altså, du ødelægger. Ej, nu blev den virkelig grim, fordi du lige tog efter mig 30 gange. Thea!
til 10. Du kan bare lade være med at hele tiden gøre det der. Det her, det er mit ansigt lige nu. Se, det er Thea, der har gjort, så den der, den sidder så mærkeligt. Bare så jeg ikke siger, at det er grimt. Det er Thea, der... Er det Japan og Japan, det der? Det er bare, vi sidder og ser noget badminton, halløj. Er det ikke tennis? Det er tennis. Det er badminton. Så er det badminton. Jeg ved sgu ikke. Badminton er der, hvor man har sådan... Badminton. Jeg sagde badminton. Det står også der om badminton for you. Get the app today. Hedder det ikke badminton? Nej, what? Badminton. Hedder det badminton? Jeg sagde med M. Vi sidder lige og kæmper lidt om, hvem der har ret med badminton. Det var det, hun sagde. Nej, du sagde badminton. Nej, Vi kan se det jeg på sagde video badminton. Jeg sagde badminton. Jeg sagde altså badminton. Badminton. Nice to meet you, Charlotte. Badminton, ikke Badminton. Jeg har kæmpet om alt muligt. Badminton. Nej, Du sagde badminton. nej, du sagde badminton. Nej, du sagde badminton. Nej, du sagde badminton. Se, nej, Thea, du bliver altså lige nødt til at indrømme. Du sagde badminton. Du sagde badminton. Du må indrømme din. Badminton. Du sagde badminton. Du sagde badminton. Nej, jeg gjorde ej. Jo, du sagde badminton. Jeg har det på video. Ja, Tror jeg. Måske. Far, jeg sagde lige, at I ikke skulle tale mere. Det er lige meget af det. Det kan du gøre inde på dit kontor. Bare Du kan cut også det der. leve ind på dit værelse. Bare cut det. Okay? Det har jeg ikke lyst til. Jo, bare cut det. Ja, ja. Ej. Jeg trækker vejret og så puster alle dem her væk. Oh my god. Jeg må ikke engang trække vejret. Crazy. So here's my number. So call me maybe. Hey, I just met you. And this is crazy. So here's my number. So call me maybe. Der er en gang. Det er min mand. Vi laver også så mange kroppe. Ja. Jeg mangler stadig Jeg tror ikke, 2 og alle vi bruger ikke hovederne. alle ansigter. Jo, Nej. jo, Nej. jo. Dem der jo, men ikke dem der. Det er for små. Ja, ja. Det er så mærkeligt at se sine tænder. Det er dine forreste tænder babyer. Hvad? Er dine forreste tænder babyer? Nej. Jeg føler bare, der er mega meget mellemrum. Det er ikke papir. Babysum. Pesto. Okay, kom Pesto, babysum, pesto. Ej, jeg sveder så meget, at alt det der klister falder Ikke til. tænk på alle de der stemmer bagved, ikke? Det er fjernsynet, der kører. Ja, det er fjernsynet, der kører, ikke? Det er fordi, det er dem. Så jeg tror, det er lidt kedeligt lige nu, så vi kommer tilbage, når vi er rigtig tæt på at være færdige med ansigt og krop. Okay. Okay, vi blev færdige med ansigterne. Og kroppen. Ja. Det er så jeg faktisk... synes, det er blevet rigtig godt. Ja, det er det faktisk. Det er så vi kigger ikke på bagsiden, men der har vi på ansigter. Det er lidt svært at se hovederne der, men der er på øjne, hvis man kan se det, så ikke hedder det meget zoomer, eller jeg kan ikke helt se det. Så nu tror jeg mig til at begynde at lave lidt hår, lidt lyst og mørkt og lidt forskelligt. Måske blødt hår. Gråt, måske. Så kunne man lave sådan nogle curlies. Ej, det vil være sjovt. Nå, jeg tror, vi begynder lidt med hår nu. Og så kommer vi videre, og så viser jeg, at vi er på vej. Okay. Vi kommer ret langt. Vi lige er i gang med noget. Jeg tror, jeg mangler lige et par hår. Så er der også De synes, der falder kroppen. Ej, svøben. Okay. svøb. Vi har lavet noget... Ikke Svøben. Vi har lavet noget hår, og så er der lige noget hår der. Bare lige 2 mandehår, som lige hurtigt skal laves.
ser altså rigtig heldig ud. Der er mange, Der er mange, der er rød ud. Skal jeg lave 2 huller? Ja, en i hver side. Nej, fordi jo strammere den sidder, fordi at der er flere i, så sidder den strammere. Vent. Okay, vi kan sætte de brune mennesker i den ene side. Yep. Jeg ved ikke lige, hvad der skete der. Der var lidt tekniske problemer. Okay, så vi tager de brune herover. Alle de brune holder jeg. Er der kun 3 hvide? Hvide? Ja. Eller beige? Hvide? Ja. Er der kun 3? Ja. Ja, der er kun 3. Nej, der er også en her. Nej. Ikke tænk på de lyde i baggrunden. Det er fordi, vi ser lidt film, og så er der også lidt mad, der bliver varmet deroppe. Ja, jeg har færdig. Sådan der. Ikke sådan tænk på alle de der banord, de siger der. Okay? Du går i poolen. Nå, er det fint? Jeg tror, det er fint, det er. Ja. Jeg synes, det ser meget godt ud. Yep, det gør det også. Kan du lave det sidste hav? Ej, nu Oh my er God. der en svæbe. Nej. En svæb. Nej, En svæb. svæbe. En bare kald det en baby. Du. Nå, det var en af de gode. Så, nu går vi i gang, jeg tror, med lidt accessories. Og så går vi i gang med noget tøj. Jeg ved ikke helt, om vi filmer så meget mere, fordi at det er ved at blive ret sent. Så, Men vi filmer helt sikkert noget. Ja, vi filmer det til sidst, når vi er færdige. Også måske lige i mellemtiden. Ja. Så, let's get to it. Okay, vi har noget sådan fingerklinger. Vi fældede lidt rundt, så Ja, vi nåede ikke helt meget. Men vi nåede vi kan lige fortælle rækkefølgen. Okay. Så forsiden. Design your favorite avatar. Så næste side. Må jeg vise Den den? er den. Den har du sat down. Den er virkelig fed, faktisk. Den sådan, føler jeg blev vildt god. Så er der den her, hvor vi også fik lavet en masse ting på. Så vi fik lavet ansigt, hår. Ikke tænk på, hvad jeg har på. Ikke tænk på, hvad jeg har på hånden, vel? Ikke tænk på den der æderkop her. Det skulle bare lige være lidt detaljer. Kroppe. Rygsæk. Nogle briller. Ikke rigtigt, om I kan se det. Nogle hatte. Nogle dyr. En kat, en hund og en edderkop og nogle tasker. Og så næste side. Vil du vise den? Så har vi lidt Vi blev ikke helt færdige med den. t-shirts, og så har vi en sweater, en turtleneck. Vi skal lave meget mere tøj, bare lige. Meget mere tøj. Og så har vi lidt Nedring. Ja, det var ligesom det, vi lige fik noget fra i dag. En anden dag laver vi meget mere. Ja. Så husk, like og subscribe og klik på notifikationsklokken, så I får en notifikation, når vi har lavet en ny video. Og gå derned og tryk på vores navn, Emily og Thea, så kan I se vores videoer. Og jeg håber, I har nydt den her video, og ikke tænk på, hvis vi er et helt andet sted. Det var bare lige fordi, at vi gik ovenpå, fordi at det var ikke så hyggeligt dernede. Eller bare det, men vi gik bare lige herop.
Så vi håber, I har nydt den her video. Og have en god weekend. Hej hej. Hej hej. Du bliver så sur over det her system. Kroppen falder helt sådan ud. Faldt der ind til ud? Vi løfter lige kameraet, for det er bare lige noget under kameraet her. Ej, det var... Vi laver måske en part 2. Det er ikke helt sikkert. Måske. Hvorfor? Måske en part 2, ikke? Ja, det er bloopers. Det er bag kamera. Så vi skal ikke tale, fordi at det er jo bag kamera. Bloopers, hashtag. Hvad ligger der heroppe? Klokken er sådan. Jeg har smidt min ur. Det ur, der ikke gik. Hvor er det? Jeg skal lige vide, hvor det er. Ej, nu falder det ud igen. Bare læg den der ovenpå, og så den der nedenunder. Nej, den har ovenpå. Nej, hvad? Nej, den der skal være nederst. Hvordan? Ej, sådan der. Det er jo ikke, hvordan man putter den nedenunder. Nej. Det er så. Det bliver super godt. Så godt. Need my money. Så relaxed. Alt andet end det her, og så også det skal smides ud. Jeg kan ikke klare mere. Hashtag bloop. Lige meget. Ej, det er næs. Okay, nu må vi altså komme videre. Jeg vil ind på værelset og ligge i nattøj og lave et par shorts. Hvad? Og lave et par shorts. Lave shorts, og vi taler hertil. Au, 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 au. Så jeg tager lige noget skrald. Det er så Ej, der ligger alvorligt te på. Skal jeg have noget sjovt? Stop.